Hej og velkommen til den her videopræsentation, hvor jeg vil fortælle dig, hvordan du bruger Reading Workplace i praksis. Det første, der sker, når du logger ind på Reading Workplace, det er, at du vil møde billedet, du ser her. Det består af to dele. Det består af et søgefelt, som du ser her, og det består af et kategorifelt, som du ser her. Søgefeltet bruger du for at se, om der allerede ligger bedømmelser af den arbejdsplads, du gerne vil bedømme. Det kunne fx være, lad os sige, vi arbejder i Netto i Greve, så søger vi blot på Netto i Greve. Så klikker vi på den, og herinde kan du så se de bedømmelser, der er, men du vil også kunne se knappen her, hvor der står skriv ny kommentar eller anbefaling. Og den trykker du på. Og her vil du se en formular, der popper op. Formularen indeholder en række kriterier, som du skal gå ind og give karakter til. Og det er blandt andet lønnen og karrieremulighederne og hvordan din chef er. Det du gør, det er, at du giver en karakter på skalaen fra 1 til 5, hvor 5 er det bedste. Og der fortæller du så, hvor glad du er for de her punkter. Inde under aktualitet, der siger du, hvornår har du sidst arbejdet på den her arbejdsplads. Det kan være, at du stadig er ansat, men det kan også være, at du arbejdede der måske sidst i 2011. Så lad os sige, at vi gjorde det der. Inde under bedømmelsen, der skriver du en kommentar til din bedømmelse. Det kan fx være punkter, du synes har været rigtig godt ved arbejdspladsen, eller det kan have været punkter, hvor du mener, der kunne man måske have gjort nogle anderledes ting, eller forbedret nogle områder. Når du er færdig, så skal du tage stilling til, om du vil poste den på Facebook, eller om du blot vil indsende den. Og når du er færdig, så trykker du på indsend. Men lad os nu sige, at du vil give en bedømmelse, men den virksomhed, du gerne vil bedømme, der findes ikke nogen bedømmelser. Så det du gør, det er, at du vælger den kategori, du mener arbejdspladsen den hører til. Lad os sige, at vi gerne vil bedømme en VVS-forretning. Så går vi ind her, og så siger vi, at det er en håndværksforretning, og den beskæftiger sig med VVS. Her skriver du navnet på virksomheden. Det kunne være Peters VVS. Og her skriver du adressen. Der kan vi for eksempel skrive Stationsvej 22 i Farum. Så trykker du på Mappet. Og her kommer der så kortet frem. Du kan også vælge at få det i satellitformat. For at præcisere placeringen af arbejdspladsen, kan du trække i markøren her. Og du trækker ved at klikke på den, og når du har fundet den rette placering, så slipper du. Når du er færdig, så trykker du på kryds. Og igen møder du samme formular, hvor du bliver bedt om at skulle give en karakter på en skala fra 1 til 5 om de forskellige forhold. Og det er sådan, du indsender en bedømmelse.